Jeg har lige født vores 3. barn, en lille dreng. For mig der er en familiepolitik vigtig, fordi at det har stor betydning for, hvordan vores børn kommer fra start. At vi får nogle sunde og robuste borgere, som har noget at stå imod med. Og så kræver det, at man som forældre har mulighed for at være tilstedeværende og være nærværende. Det kræver også, at vores pædagoger, at de er nok. Vores børn de bruger så lang tid i daginstitutionen i dag, og derfor der er det bare altafgørende, at der er voksne nok til at give dem det nærvær og den tryghed og den omsorg, som små børn har brug for. Vi lever i sådan et samfund, hvor der er meget fokus på det ydre, på at præstere og på, hvordan man ser ud. Der er en masse idealer, man skal leve op til. Og hvis man ikke har det basale selvværd at stå imod med, så kan det være rigtig svært. Og det ved jeg jo fra mig selv. Jeg har jo selv været der. Mit selvværd var ikke særlig godt, da jeg var ung. Jeg har selv haft depressioner 2 gange. Jeg har en ADHD-diagnose, og jeg har også slåsset med tvangshandlinger, OCD. Men jeg vidste, at jeg skulle søge hjælp, at jeg skulle gøre det tidligt, hvor jeg kunne få hjælp. Så jeg har fået rigtig god støtte. Og psykisk sygdom, det var det, der fik mig ind i politik. Det var det, der drev mig. Fordi jeg på egen krop havde oplevet, hvad det kan gøre ved et menneske. Det var min far, der var syg mange år, mens jeg var barn og ung. Og jeg oplevede også, hvad systemet ikke kunne gøre for os, for min far og for os som familie. Der er i hvert fald mange, der synes, at det er lidt sindssygt, at jeg lever de der lange løb. Og et eller andet sted, så kan jeg jo godt forstå dem, fordi nogle gange så går det op for mig, og så tænker jeg sådan, hvad er det egentlig, jeg har lavet? Ikke? Tænk engang, at jeg har løbet 219 km på et døgn. I forhold til mange andre mennesker, så har jeg nok et eller andet i forhold til udholdenhed og viljestyrke, som jeg kan trække på. I mine øjne, der er der 2 typer politikere sådan overordnet. Der er den professionelle, og så er der det, man kunne kalde ildsjælen. Og der tilhører jeg nok den sidste. Det kommer meget indenfra, og det kommer meget fra mine personlige oplevelser. Jeg er ikke en politiker med facade, og du får, hvad du ser, kan man sige.